Jeg hedder Lina Buhl og har boet i Danmark i 12 år. Kommer oprindeligt fra Ukraine. Jeg hedder Olga. Jeg kommer fra Rusland. Og jeg har været i Danmark i 2 år. Og jeg er gift med en dansk. Jeg er mentee, og Lina er min mentor. Vi har mødt hinanden her i Verdens Kulturcenter. Da Elma Andersen tilbød mig at være mentor i projektet, der handler om integration af nykommende kvinder fra andre lande. Hvis mentor skulle være kvinder med den samme baggrund, så sagde jeg ja med det samme. Jeg kunne bidrage meget til projektet, fordi jeg ved godt, hvor hårdt det er at blive i Danmark de første år, hvor man ikke har et stort netværk og kender ikke de uskrevne regler. Jeg vil ikke påstå, at det fungerede fra starten, men det lykkedes alligevel. Den er et godt forhold. Vi deltog sammen i arrangementerne vedrørende projektet. Dengang gik jeg til dansk. Der var kun mine klassekammerater og min mand. Jeg synes, jeg er lidt... Nej, ikke lidt. Jeg er aktiv, og jeg ville have noget... Større netværk, ja. Når jeg kontaktede Alma, og hun fortalte om et projekt ville hjælpe kvinder, der er nu i Danmark. Jeg syntes, det var noget, så jeg skulle deltage i. Min største ønske er at få et job. Jeg er uddannet økonom, men uddannet i Rusland. Og så, hvad skal vi gøre, hvor jeg kan få et job? Så jeg skal udvikle mit sprog. Vi besluttede, at jeg tager praktik. Eller kommer i praktik på min arbejdsplads? Ja, fordi Lina arbejder med regnskab, økonomi og bogholderi. Så begyndte hun i praktik hos mig. Det gik ikke uden problemer. Det er selvfølgelig nogle gnidninger, der opstår, men vi kom godt ud af det. Jeg hjalp hende med at lære fagligt sprog på dansk, og hun var rigtig god til at analysere mit regnskab. Det er selvfølgelig mange ting uforståelige for en nykommende til Danmark. Olga er meget god til at give opgaver til sin mentor. Vi har snakket igennem og blevet enige om, at det er måske bedst at starte med undervisning på Niels Brock. Og jeg også manglede, Lina kunne forklare mig forskellige situationer på arbejdspladsen. Fordi de fungerer anderledes i Danmark og i Rusland. Og jeg kan få alle de forklaringer, så hvordan kan man kommunikere og så forhold til kolleger. Og så jeg synes, det er meget godt for mig. Danmark er foreningsland, så der er mange medlemmer af forskellige foreninger. Og mit mål er at blive medlem af professionel forening, for eksempel DJUF, eller så det som jeg er økonom. Ja. Og hvad skal jeg gøre for det? Jeg skal lære sprog, og jeg skal læse og få et job. Netværk er en meget vigtig ting i Danmark. Så kvinder skal ikke være bange for at finde nogle kontakter. Jeg har fået min mentor.
og vi blev veninde. Og hun hjælper mig. Og ja, det kunne være meget dårligt for mig, hvis jeg var alene med alle de udfordringer og problemer. Så jeg er meget glad for dig, Lina. Tak. I lige måde. Da var jeg i Rusland, fik jeg en e-mail fra min mand, så han ville skilles. Jeg kunne ikke finde ud, hvad skal jeg gøre nu, og hvordan. Og jeg fik den største støtte fra Lina. Mentor får lige så meget, hvis ikke mere, end min tid. Fordi man får mulighed at give videre sin viden, sine livserfaringer til en anden person. Man får også masse udfordringer. Jeg er vokset som menneske, og så har jeg udvidet mit netværk. Det er ikke andet end godt at møde stærke kvinder, velintegrerede i Danmark. Jeg håber, tiden kommer, og jeg kan også hjælpe nogen, som Lina hjælper mig. Jeg kan se, at der er kun en minus, hvis den er slut. Projektet er slut. Det er minus. Ja, det var ærgerligt.